Læser Jesus ord fra højre og mod venstre. Læser Jesus ord fra højre og mod venstre. Det er ikke helt som alle her forventer. Det er ikke helt som alle her forventer. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent, vent nu lidt, det er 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 lidt omvendt. Vi bliver rigere, når andre folk bliver glade. Vi bliver rigere, når andre folk bliver glade. Så del ud af det, du gemmer i din lade. Så del ud af det, du gemmer i din lade. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent, vent nu lidt, det er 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 lidt omvendt. Jesus ser på folk på måder, der er nye. Jesus ser på folk på måder, der er nye. Han er sammen med de grimme og de syge. Han er sammen med de grimme og de syge. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent, vent nu lidt, det er lidt omvendt. Vent, vent nu lidt, det er lidt omvendt. Jesus kigger på de mindste som det første. Jesus kigger på de mindste som det første. Han kan se, at hos de mindste er det største. Han kan se, at hos de mindste er det største. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt. Vent, vent nu lidt, det er lidt omvendt. Vent, vent nu lidt, det er lidt omvendt. Det er ham, der laver vand til vin til fester. Det er ham, der laver vand til vin til fester. Han har dem, som ingen helt kan lide som gæster. Han har dem, som ingen helt kan lide som gæster. Vent nu lidt, Gud gør det lidt omvendt.